Sikke et godt vejr der i dag. Ja, det må man sige. Solen står højt på himlen. Det er herude i naturen i dag. Er vi ude, det er en ordentlig krabbe. Så det bliver ikke for meget. Det skal nok. Carly. Hey, der står han jo. Ja. Skal vi ikke fange ham? Jo, lad os det. Hey, derovre er han. Ja, der er han. Lad os snakke ham. Igen. Nej, og han nu. Så bliver han væk igen. Kom mystisk. Han er med. Slet dig, bror. Nej, deroppe er han. Ja. Nej, hvor bliver han nu af? Hvor er han? Ej. Jeg har bare lavet den største dej. Ved du, hvor Camilla hun er? Det vidste jeg ikke, hun hed. Det var den bedste film. Hey, Lea, hold lige at kaste i bolden. Det skal jo tættere på, man. Du må tættere på. Du må tættere på hende. Action. Okay, den er fuldstændig sløret lige nu. Det kan jeg overhovedet ikke fokusere. Okay, så cut. Så må det fandme. Kom bare og find en af dækkestjerne. Indre bjørn. Indre bjørn, så skal jeg gøre det. Ja, perfekt. Indre bjørn, sådan.